ikke se, hvor det kommer fra. Må sige noget? Du kan høre, at vi har været i by én gang. Det kan du ikke vurdere på, ven. Det kan du bare ikke. Jeg siger det bare. Godmorgen, brormand. Jeg slog lige en lille skide, brormand, fordi så bliver man rigtig frisk, brormand, og spiser morgenknæs. Godnat, brormand. Kan du sove godt, brormand? Jeg slog lige en lille skid, brormand, fordi at så sover man meget bedre. Sov godt, brormand. Kylling sandwich, ikke? Jo, ret kylling. Ja, du skal godt vide en ting. Sidst da jeg købte en sandwich herfra, jeg kunne ikke bide den. Den var rigtig dårlig. Det kan være, at den har været i det for lang tid. Den er lige fra sparken ud. Ja, men nu skal du bare vide, hvis den er dårlig, den her, ikke? Så får du den lige i hovedet. Den er frisk spark. Jeg kan ikke engang bide den jo. Hey!